og velkommen til Adolf og Einars julespektakel. Det er Adolf, jeg er Einar, og det er tid til dagens øl. Ja, hvad har du til os i dag? Jamen i dag, det er jo den 5. december, så derfor så skal vi jo have øl nummer 5. Jeg har heldigvis lært at tælle. Og det er jo bare sådan en lille en for, at vi kan slippe godt afsted efter gårsdagens spektakel. I dag der skal vi have en Myrendal fra Beer Here. Beer Here forresten, hvis jeg ikke fik sagt det, det er et lille bryggeri, der ligger op ved Tegn på Bornholm. Det er i hvert fald der, deres butik ligger. Så det er der, jeg ved, de holder til. Men Einar, hvor har du gjort vores oplukker? Ja, der har du nogle kreative løsninger? Nej, men jeg har altid en nødløsning ved hånden. En anden øl. Odense Classic. Det kommer altid langt med. Det kan man altid komme langt med. Nå, lidt om den her øl. Den har fået sit navn Myrendal. Det er Nordeuropas eneste trappistkloster, det er baseret fra. Det ligger tæt på bryggeriet, og trappistmunkene de lavede en kraftig mørk øl for at kunne nære sig under fasten. Smagen den er domineret meget af svisker, rugbrød og karamel. Så vi er altså efter en meget sød og kompleks smag her. Og det synes jeg også, at vi kan se i den mørke farve, den sådan har. Det er ikke en sund monorin, det her. Nej, hvis vi skal tage den på monorin-spektrum, så den er ikke lige så slem som den fra Christiansø. Men det er, hvor vi lige skal vurdere lidt kameramanden skal også have. Og det skal jo selvfølgelig siges, ingen øl led overlast i denne episode. Den har det fint. Den skal nok bare en lettere deformation. Så, hvis vi skal tage og lige dufte til den. Den skummer fint. Faktisk en rigtig flot gylden skum. Ja. Man kan godt fornemme det der karamel og rugbrød. Ja. Det er den har lidt det der streg for nybagt brød. Altså jeg føler lidt, at hvis jeg tager en tår af den her, så får jeg kerner i munden. Det er lidt spændende at se, når du faktisk tager en tår af den, når du så har kerner i munden. Jamen så er der jo ikke så meget andet at sige end skål! Skål! Den er meget sød. Der er næsten ikke noget bittert i den. Nej. Det er meget mild også, i det hele taget. Ja. Ikke så kraftig. Den er egentlig bare sød og mild. Ja. Hvilket jo selvfølgelig ikke er dårligt. Ja. Jeg synes faktisk, det er en fin øl. Hvis du skulle tage den ved sådan et juleaftensmåltid, hvilken en af retterne vil du så placere den med? Det kommer jo an på, hvad man ellers havde øl. Men jeg vil sige, det her, det er også en øl, man godt kunne tage til desserten. Det er nok ikke den mest ideelle dessertøl, men man kunne godt. Ellers så vil jeg måske, hvis man kører alt efter mange retter man kører, så vil jeg måske tage en sådan forret, fordi den er så mild som den er, selvom den er lidt mørkere i det. Ja. Jamen den kunne klare sig godt med noget syrlighed, for eksempel fra en tunmus eller noget, hvor den lige kunne modspille det lidt. Jeg ved dog kun lige ved syrligheden. Jeg ved ikke så meget om fisken. Men sådan generelt juleaften, hvad er jeres juletraditioner? Jamen, vi starter tit ud ved besøg ved kirken juleaften. Og kirkegården på den sags skyld. Er det en fast tradition at besøge kirken? Fordi ved min familie, der er det lidt on-off, om vi gør det. Jamen, det er blevet lidt, altså, det har været sådan lidt fast tradition, men så det er lidt svært at falde af. Men kirkegården går vi i hvert fald altid forbi. Så ja, så har man lige et par timer sådan før middagen. Og altså, selvom jeg nu er 26 år, så kan jeg stadig godt finde på lige at se et klip fra Disneys juleshow. Jamen, det er jo fast tradition i min familie, at vi skal se Disneys juleshow. Det er jeg glad for at høre. Det er ikke en jul uden. Nej, og det er også derfor, jeg skal altid lige have et klip med fra det, om ikke andet. Ja, meget af det er jo ikke nyt. Det skal jo ikke være en hemmelighed. Men det er jo nostalgi. Lige der, altså alle de år, man har set det. Hvad med sådan noget som selve hovedretten ved julemiddagen? Hvad spiser I af kød? Jamen altså, hvis vi tager med min egen familie, så er der jo både and, flæskesteg og medister. Vi har alle tre. Det ved jeg godt, det er nok fåtallet, der kører med alle tre. Ja, vi kører som regel kun med and og flæskesteg. Ja. Og jeg vil sige, anden det er også den vigtigste i min optik. Ej, uden en and, så er det ikke jul. Det er det ikke. Hvad har I ellers til julemiddagen så? End bare
Jamen, Proteins. vi har som regel Waldorfsalat. Waldorfsalat? Okay. Ja, hver gang af min fars side af familien er med til jul, så er det Waldorfsalat. Og så er det selvfølgelig de 3 slags kartofler. Der er hvid, brun og fransk. Bonjour, monsieur. Og så en sovs lavet på and, som er tyk nok, sådan som når du dypper kartoflen ned i, så er der hul i sovsen. Uden det, så er det ikke en rigtig brun sovs. Nej, altså. Så er det sauce. Og sauce, det ved vi alle sammen, det er jo fransk, som betyder tyndskid. Ja. Hvad så med julegaveåbningen? Hvis vi nu ignorerer alt det med at danse rundt om juletræet, det er der jo ingen, der kan lide. Det er jo bare en nødvendighed for, at man kan komme til det spændende. Hvordan åbner I julegaver ved jer? Altså, der vil jeg lige sige som en indskydelse til det, du siger med, at der er ingen, der kan lide at danse om juletræet. Det er ikke en rigtig juleaften hjemme med min familie, hvis ikke vi har, hvad det hedder, nu er det jul igen. Og hvordan vi farer rundt om træet. Og, altså, vi bare skipper halvdelen af teksten, når vi når langt nok ud i versene, fordi det skal gå så stærkt. Men kan du lide det? Ja, den del, den er jo essentiel del af julen. Det viser, det er der, hvor man kan vise, hvor dårlig form man er i. Ja, lige præcis, og lige efter man har været at spise. Men ja, julegaveåbning. Der har det meget typisk fået den, at der har fået mandlen, der starter med at finde en gave, som selvfølgelig ikke er til sig selv. Okay. Hvis du finder en, der er til dig selv, så må du lægge den igen. Du kan ikke tage en gave til dig selv. Og så de senere år, for lige at få tempoet sat lidt op, så har vi typisk gået med, at vi har 2 gaver i gang af gangen. Det vil så sige, at så er der en, der finder 2 gaver, giver dem til de vilkårlige personer, og så pakker de deres gave op. De går og ser, hvad det er. Men så får det ikke til at gå for længe, så er der også ud at finde en ny gave. Okay. Ja, der kører vi det meget anderledes i min familie. Jeg har fået at vide, at jeg er barbarisk før. Fordi i min familie, der hedder det, at de 2 yngste, som kan læse, de tager, og så hopper de ind under juletræet, og så finder de alle gaverne, og så fordeler de dem bare ud til folk. Og så sætter folk sig ved små forskellige poster, og så åbner man ellers bare gaver, mens man hyggesnakker. Der er ikke noget fokus på den enkelte med, hvad de har fået i gaver, de skal komme med et falsk tak, og tak, moster Olga, for de her sokker. Det er, at du åbner gaverne, og så når du har åbnet alle, så går du rundt og siger tak. Vi er meget barbariske, så vi er typisk også færdige allerede kl. 10. Det er længe siden, jeg har været færdig med at pakke gaver op kl. 10 juleaften. Jeg kan faktisk ikke huske, det nogensinde er sket i min familie. Nej, men vi er færdige kl. 10, og så kan vi stå op og samle Lego dagen efter. Det lyder heller ikke skidt. Nej, det er en ret god juletradition. Altså, hvis vi går tilbage til den gang, jeg var cirka så høj, der tog det også til langt ud på natten, altså. Ja. Og der var alle de der legetøjsæsker, der var så mange, absurd mange pakker. Også fordi jeg var samlet en meget større del af familien, end hvad nu. Fik du lov til at åbne gaverne juleaften? Ja. Fik du lov til at pakke dem ud og lege med dem? Ja, det endte vi jo med, fordi selv mens man ventede på de andre pakker gaver ud, så kunne du begynde at lege med den første gave, du havde fået. Okay. Det var det smarte i det system, fordi så altså der fandt man det jo ret hurtigt ud af dengang. Så skulle man skynde sig at finde noget til de mindste, fordi de blev tålmodige. Og så har de den første gave, og så... Jamen, det var jo sikkert noget, de ønskede sig, forhåbentligvis. Og så pakker de den ud, og så begynder de lege med den. Hvis de så får en til af den, så kan de bare bytte den. Det er smart. Og så er de distraheret resten af aftenen. Så er der ændret brok. Lige præcis. Apropos brok. Vi skal jo også i gang med at bruge de små grå. Vi skal jo brokke os over det. Vi kan ikke bare stå og snakke om tykt og tyndt, så nu bliver vi også nødt til at brokke os om det bornholmske. Så det er på tide, vi hører dagens ord fra min svigermor. Det rimede. Jylkul. Undskyld, hvad? Jylkul. Rødkål. Nej, jeg har en Skal vi have en sætning? Altså, jeg kender et ord, der minder meget om. Og hvad er det for et ord? Det er jylkat. Hvad betyder det så? Ja, det finder du ud af, hvis vi får det i en sætning forhåbentlig. Må vi få det i en sætning? Min have har meget jylkul. Ukrudt. Nej, meget af det. Det håber jeg ikke. Det hænger ikke sammen med det ord, jeg kender. Det jeg gerne afsløre. Det ord, jeg kender, jylkat, det er pindsvin. Og jeg tror ikke, der er meget pindkrudt. Min have har meget jylkål. Og jeg vil jo til at starte med at tænke, at jeg er ukrudt, men sådan, hvis din have er meget ukrudt, så er der jo, det er jo måske ikke ideelt. Min svigermor har rigtig mange små bed med grøntsager og sådan noget, men jeg tror ikke, at hun er grønkålstypen. Så jeg tror ikke, det er grønkål. Men spørgsmålet, hun refererer til sin egen, eller sådan mere generelt sætning, hun kom med. Ja, det er jo så spørgsmål. Men er det hvad har man meget af i sin have generelt? Ord græs.
Jamen, jeg tror faktisk ikke, at det er helt galt med ukrudt. Nej, ukrudt det kommer også bare hele tiden. Altså, der er alligevel, altså man kan aldrig undgå, at der er en del ukrudt. Ja. Det er som om, når du begynder at fjerne noget ukrudt, så kommer der bare noget nyt et andet sted. Men det, måske det også kunne være noget med småkribbelkrabbel, altså smådyr. Det kan også godt være. Det vil også være lidt tættere på et pindsvin. Ja, det små nej, ikke mus. Jo, måske mus. Men er din have fyldt af mus? Ja, det er måske ikke særlig godt at have en have, der er fyldt med mus. Der er ikke nogen, der har sagt det positivt, det hun siger. Nej, det er rigtigt. Og det er vel subjektivt, at man godt kan lide at have mange mus i sin have. Nå, vi skal have et gæt. Jeg gætter på skadedyr. Så siger jeg ukrudt. Det er næsten ukrudt, det er skvalderkål. Skvalderkål! Det var kål! Hedder det jylkul? Så kul, det er kål. Det skal jeg bruge over for mine spejdere. Nå, skal vi have rangeret øllen, inden vi slutter af for i dag? Du har en god idé. Altså, jeg vil jo gerne ærligt indrømme, mit ølglas, det er tomt. Ja, Jeg stod også tænkt på en top 2. Den har været nem at drikke. Jeg synes, den har været den nemmeste at drikke, men jeg ved ikke, om jeg kan lide den bedre end en dollar mango, fordi jeg kan rigtig godt lide sure øl. Jamen jeg vil sige, det er også derfor, jeg siger en top 2 og ikke en top 1. Den skubber Svannikeren en tak ned, Ja, men den overtager ikke sin markedsplads deroppe. ved du hvad, det kan jeg godt gå med til, at vi skubber Nejsø Sjøskum af podiet. Ja, men så skal vi stadigvæk huske lige at tage over og smage på det søskum. Ja, hvis du lige kan udtale det for mig, så rykker jeg den rundt imens. Hvad siger vi? Nejsø Sjøskum. Er det tæt nok? Jeg fornærmer ikke nogen Bornholmer ved den udtalelse. Ej, det tætteste vi fornærmer, det er Christian Søbeboer. Nå, det kan også godt leve med. Nå. Jamen, der er vel ikke så meget andet at sige nu, hvor min øl er tom, men bare bund. Du skal bunde ud, og så... Ja, lige en chat, du lige kan tømme. Skål, og tak for i dag. Følg med i morgen. Følg med i morgen, når Clausen, han... Det ved jeg ikke, ligger på bordet i nøgen, uden noget. Det kommer du til at sige, det er jo sikkert.